Hvad ved vi egentlig om det her? Jamen, for lige at opsummere lidt, vi ved faktisk mere og mere. Vi ved, at man har histologiske snit, hvor man kan se, at efter 3-4 behandlinger har man taget biopsier, man har taget sammenlignet nogen, der havde fået behandling og ikke fået behandling, og taget histologiske snit, lagt dem ned i mikroskop, kigget på kapillærtætheden, og der ved man, at der er en øget kapillærtæthed, som er 3-4 gange på dem, der har fået chokbølge på akillessenet. Og det er jo i sig selv en god ting at få gennemledet i en nerve, som der ikke er problemer med at hele. Så ved man så, at der er store mængder af nervesubstanser, og at man ved nu også, at der er øget mængde af det, der hedder lubricin, et glykoprotein, og det er en god ting at have, fordi at det gør, at senere de glider bedre, og så ved man så, at der bliver dannet væksthormon. Så det er de ting, som man er ret sikker på, ud fra de ting, som kommer frem i kortsløbet. Men vi ved så ikke det hele, vel? Det må i morgen. Jeg vil ikke sige, at det radierende ikke virker, fordi det gør det, og det gør det til en vis grad. Man kan have bare problemer med at komme ned i dybden af vævet. Hvis man søger 2 cm nede med en radierende tryk, ikke chok, trykbølge, så er der 12,5% tilbage af trykket. 2 cm nede i vævet. Og der kommer vi ud over den problematik ved at køre fokus og giver chokbølge. Det er bare for at vise jer, at de her artikler findes. Vævsheling. Et temmelig stort studie på vævsheling, hvor at man finder ud af, at der er en øget kapillær mængde, efter man giver det her i vævet. Knogleheling, så 2011, samme. Man stimulerer simpelthen bone growth factor syntesen i human osteoblasts. Og det er det her FGF2, som vi har snakket så meget om. Kolonanastomose, den synes jeg, den var så speciel, så den var også ligesom med. Konklusionen er, at den bliver stærkere, den der anastomose, efter man har fået sagt det. Knogleheling, der findes rigtig mange af dem her knogleheling. Det er bare for at vise, det er ikke bare varm luft, der er sgu noget. Øget lubricinproduktion, som man mener er en årsag til, at det virker på akillessenet. Øget kollagensyntese, nyt studie fra 2012, hvor man har bevist, at når man behandler med chokbølge, så øger man kollagenproduktion. Øget vævsperfusion igen. Og så er det spørgsmålet, jeg stiller til sidst. Kan vi indføre det på sygehus? Har I prøvet at bruge det som post-operativ, som vævsstimulerende, sådan så måske at hvis I har haft et indgreb? Det gør de i Østrig i stor stil. Der er kommet et studie, der viser, at hvis man opererer skuldre og prøver det her, så virker det. Jeg ved ikke, jeg har ikke sat mig meget ind i det, men det er netop, hvor man har prøvet at sætte det på bagefter. Jeg tænker bare, hvis jeg har skopi i knæet, og du siger med de her... Men det kan gøre ondt med de her indstik. Det er kun, hvis de kommer bagefter, og hvis det ikke går væk af sig selv. Ja, men jeg tænker bare, at det kunne være, at hvis man nu forebyggede det, ved at give nogle skud der, så ville det helt... Det er, hvor man skulle gøre det, og hvor man nok kunne have en effekt ved det. Det er plastikkirurgiske operationer, hvor du laver nogle rekonstruktioner, hvor du skal bruge en øget perfusion for at få heling. Der ville det være brændstof, når man har gjort det på. Og det har også vist sig at have en rigtig god effekt. Så er det ikke det. Hvad glemte jeg? Det virker også på hypotese. Ja, det gør det. Der var en... der er lavet studier, og jeg var ved... Her for 3 måneder siden, der var jeg ved at få kaffen galt i halsen, fordi at jeg sad faktisk og fik min aftenkaffe, og så kom TV-avisen. Og så bullede det ud af, at i Viborg var der en fyr, der havde brugt chokbølgebehandling på 15 impotente mænd.
Og 12 af dem havde fået deres potens igen efter 4 behandlinger. Jeg tror også, det kilder dejligt. Det er også okay, så er der ikke andet. Det er jo ekstremt vigtigt, at man får sorteret dem fra, som har et psykologisk problem, og det er dem. Det kan være, at det er et psykologisk problem. Men de begynder faktisk nu, jeg har faktisk kommunikation med dem om, og de prøver nu at køre 33 patienter i Viborg, og 33 patienter i England et eller andet sted, og 33 patienter i Belgien. Og så gør de det ud fra den samme protokol. Og resultaterne af det er lige på trapper. Og det bliver faktisk nok den første forårsstænder. Fordi jeg kender ham, der står for det der. Og så ligger den jo altså lige til højre ben. Så det kan være, at Kysthospitalet ude og tilbyde impotensbehandling. Men det er jo ikke nogen af jer, der har problemer. Jeg var inde og søge på den slide, jeg ved ikke hvorfor den ikke kom. Jeg var inde og søge på PubMed og søgte på de artikler, der var skrevet siden midt 2010 og frem til i dag. Og der fik jeg, at der var skrevet, at vi havde omkring 91 artikler. Og der var ud af de 91, der var der 83 af dem, som var pro-ESWT. Og så var resten. Så det er jo, jeg synes, det er en væsentlig faktor at tage med. Det er de kvalitetsartikler, som er kommet inden for de sidste halvanden år. De artikler, som ligger, vil jeg sige, tilbage fra 2006 og tilbage, det er en forurenet mængde, fordi at der står intet om, hvilken apparat der er blevet brugt. Radierende og fokuseret er mixet i en stor pulje. Så derfor er de resultater, der er der fra 2007 tilbage, det kan man ikke bruge sådan noget. Det er først efter 2007, at man gik over til at sige, jamen altså hvis det skal være kvalitet, så skal det være fokuseret job. Så derfor har der været en forvirring, og den der pule, der ligger der, den forvirrer stadig forsikringsselskaberne. Og derfor er der nogen, der trækker sig tilbage og siger, at det vil vi ikke betale. Det betyder noget for Claus. Jamen, vi fik også at vide, at forsikringsselskaberne, der er et forsikringsselskab, der ikke vil dække behandlingen af hydrogen længere til artrose, fordi det ikke er dokumenteret. Og det er i høj grad dokumenteret. Både i Cochrane-analyser og randomiserede undersøgelser. Og det kendte det pågældende forsikringsselskabs lægekonsulenter til noget til, som jeg jo tror, at gøre med ulover. Altså, det er på det niveau, vi diskuterer. Men det er også noget med penge at gøre, ikke? Omkring knogleheling, hvordan stiller man sig i forhold til f.eks. noget som kosterfraktur, altså thorax i hele taget i forhold til lungerne? Thorax og kosterfraktur, der må man for guds skyld, det er en ting, som man skal være opmærksom på. Den der hedder pitazol, den første, den fokuserede, den skal holde langt væk fra lungevæv. Men den er så dyr, så der er sikkert ikke mange af der kommer med. Men den må man ikke skyde på ribbenen eller noget. Den kan faktisk punktere lungen. Og selvfølgelig skal man virkelig være god. Altså, hvem vil sætte den her? Der kan du faktisk godt skyde på kosterfraktur med den, uden at du ødelægger lungen. Og så skal man selvfølgelig have de gravide, dem skal man holde sig væk fra. Jeg mener, det er en hel spor, altså, der har bare nok for, altså. Så, eller en pacemaker indenunder. Ja, til kosterfraktur. Specielt klavikelfraktur, der ikke vil give. Prøv det. Det er godt. Du havde haft begge to, altså du havde startet med en fokuseret, så er du gået over til den der, eller hvad? Jeg har begge to. Du har begge to? Ja. Er resultaterne det samme med det? Jeg var jo meget lang tid om at gå til det. Fordi jeg havde så gode resultater med den. Ja. Men det var sindssygt meget mere vanskeligt at arbejde med hinanden, fordi du skulle hele tiden måle ned, og så skulle du skifte pad, fordi du skulle skifte dybde. Det skal man ikke med den der. Men det tog jo lang tid for mig at overbevise mig om, at resultaterne var det samme. Og så gjorde jeg så det, at jeg kørte faktisk 20% med den der, 80% med den anden. Fordi at jeg kunne ikke forsvare over for patienterne og forsikringsselskaberne, at det lige pludselig ikke virker. Det var jeg jo bekymret for. Men nu er den altså vendt. Nu kører jeg 80% på den der, og 20% på den anden.
Og den anden bruger jeg kun til, hvis jeg kan se forkantninger i dybet, så kan jeg måle dybden med, og så kan jeg ramme de forkantninger med en større kraft end den der. Okay. Så jeg bruger faktisk den der 80%, 85%. Og det giver det samme. Og når du bruger det, kører du rundt i, altså sådan rundt i vævet omkring os, eller holder du den bare der, hvor det gør Nej, masser? jeg finder makspunktet. Ja. Der hvor jeg ved, at der er problemer. Så giver jeg for eksempel 60-65% af behandlingen der, og så går jeg rundt i omgivelser. Okay. Så du behandler maksimalt der, hvor det er, og så skal du sørge for at få omgivelser. Holder du den stille et stykke tid, altså? Holder den stille i omkring 20-30 sekunder på et sted. Rykker den lidt, 20-30 sekunder. Rykker den lidt, 20-30 sekunder. Der er også sådan noget som hedder trigger points. Det kender I nok mere til, end jeg gør. Jeg behandler ikke så meget trigger points. Men hvis man mener, at det er en god behandling, så er den der jo god til at finde de der trigger points. Fordi og det er jo rigtigt, hvis man kører hen over en muskel, lige pludselig kan du mærke, at hvorfor gør du den? Hvorfor lige det her? Altså, fordi at ultralydsscanning, kan du ikke se noget der. Og der kan du altså finde de der punkter, forskellige punkter, hvor der bliver udløst en smerte. Man kan også, det her bemærket flere gange, når jeg skyder på skuldre. Hvis du skyder der, hvor det går, så kan du nogle gange se, at der kommer en twitching af muskler hernede. Og det har jeg også bemærket, når jeg er heroppe lige pludselig, så er der en muskel, der hopper. Altså når du rammer i et område, hvor der er et trigger. Og så skulle det være en indikation for, at det er det rigtige sted. Men jeg bruger ikke så meget det der i mit. Jeg kigger på ultralydsscanning, og jeg behandler. Hvis det er et triggerpunkt, ved du så, hvor meget skal man så bruge? Altså, hvor langt så kører du hen over det, indtil at smerten den er væk. Okay. Og den forsvinder. Ja. Så skal du måske blive behandlet i 2-3 minutter til stedet. Så forsvinder det der. Må jeg kommentere på det? Ja. Hvis det er? Når du behandler på et trigger point, så man kan sige, det er muskelvæv, der er langt mere let det reagerer meget lettere, end hvis du har senevæv eller endda knoglevæv. Så kan man sige, jo hårdere væv, jo mere dosis skal du have på. Altså, og når du er på sådan noget som muskelvæv, du behøver ikke at have, altså der vil ikke over den samme no pain, no gain egentlig. I virkeligheden så kan du godt bare være på en 3-4 på en VAS-skala, og musklerne reagerer alligevel. Så folk, der måske har svært ved at klare det, ældre mennesker eller mere skrøbelige, kunne man godt tage den vej igennem, hvis man har sådan nogle, som jeg forklarede før til en også her, sådan lidt pseudo, frosne skuldre eller impingement på grund af trigger point til ældre mennesker eller et eller andet. Der kan man faktisk meget hurtigt komme igennem med en behandling for det. Og det er nogle gange sådan noget som 500 slag på en muskel, nogle gange er det mindre. Hvor at vi er op imod på en scene, så er du oppe på de der i hvert fald 2500 måske, ikke? Slag. Så det responderer meget hurtigere, så du kan hurtigt komme igennem en skulder. Jeg har fået bedre behandlingsresultater på tingene efter jeg har fået det. Jeg bruger den hårde maskine helt op der, hvor jeg kan se, at problemet er. Så bruger jeg den der oveni også. Men så kører jeg ned på en scene og behandler dem også. Og der er jeg altså øget min succesrate på behandling. Hvordan ser du på vinklingen af hovedet, altså for eksempel i forhold til en hælskruer, altså fra siden eller under? Du skal hele tiden tænke på, at jo mere du skruer op, jo dybere går det. Ja. Så på en hælskruer kan du kun køre styrke max 5 nedefra. Ja. Så kan du køre fra siden og midt af fra og skyde ind der. Og der kan du gå helt op til 8-9-10 stykker. Men er det vigtigt, at man skyder på flere sider? Det er mit spørgsmål at kigge på, i forhold også til måske et jumper sneak. Det er jeg ikke helt sikker. Men på skuldre skyder jeg fra alle de vinkler, jeg overhovedet kan komme til. Hvis du har en kalcifikation, som du kan se, og du trækker armen tilbage, så får du så produceret en anterior her. Så kan du se kalcifikationen bedre. Så skyder jeg ind her fra siden. Så gør jeg yderligere det på skuldre, at jeg trækker armen frem, sublinerer vaks, så scanner jeg hernede fra. Der kan du rent faktisk se, hvis du har en kalcifikation, så kan du rent faktisk se, at den bliver produceret fra. Du kan se, så skyder jeg også her. Jeg skyder her, hvis jeg kan se den der. Jeg skyder her, og jeg skyder der. Og jeg var lidt forberedt, men jeg begyndte at tænke, hvis jeg hørte det der, så kunne jeg også se forkanten, da jeg scannede.
at den kom frem her. Og så skulle den op. Det går godt. Hvad med artrose? Har du prøvet det? Nej, det hjælper sgu ikke på det. Det gør det ikke. Der har været forsøg, så hvor at man har... Problemet med artrose, det er jo det forholdsvis stort område. Du kan ikke se det på en ultralydsscan. Den der skyder jo i sådan en her. Hvis du skal behandle artrose, skal det sandsynligvis gøres med en maskine, som har større fokus. Du skal ikke skyde særlig kraftigt. Jeg tror ikke, det vil. Men der er nogen, der har forsøgt at gøre det. Og resultaterne var sådan ligesom væk, og så hører man ikke mere. Så det, jeg tror ikke, det var nogen succes. Så må jeg opfordre dig til at komme på Lyngby-stadion og se Lyngby slå FC på